Kom I bare ud på gulvet. Det var godt. Hvorfor er det kun I bruger den ene halvdel af gulvet? Vi har altså betalt for det hele. Sådan der, ja. Og det her, det er jo mesterrækkefinale, så her, der står en jysk mester på gulvet nu. Det bliver spændende, hvem det bliver. Engelsk vals først. Værsågod. Ja, tak, det var flot. Number 9. Jysk Mesterskab 2011, par nummer 13. Så er der sølvmedaljer til par nummer 18, Simon og Emily fra VM-dans. Tredje præmie går til par nummer 11, Kasper og Karen fra Birgit Husted. Fjerde præmie går til par nummer 14. Den må rigtig lige komme over og forklare mikrofonen. Nej, det er fordi par nummer 11, som er blevet nummer 3 i turneringen i dag, det er det eneste minibørnpar, der er med. Så de har selvfølgelig fået en guldmedalje, fordi de har vundet minibørnrækken. Ja, så nu gør vi det lige sådan, at vi skal tage billeder, så det passer, at hvis par nummer 11...